Hej, jeg vil prøve at læse videre i Kolossenserbrevet. Det er nu fjerde video med Kolossenserbrevet, og vi er kommet til kapitel 2, og jeg vil læse fra vers 1 til 10. Og jeg kommer måske til at afbryde lidt undervejs, og derfor kan det være praktisk lige at sidde med en bibel ved hånden, så man lige kan følge med. Det står sådan her. Jeg vil gerne have, at I skal vide, hvor svær en åndelig kamp jeg kæmper både for jer, for menigheden i Laodikea og for alle de andre, som jeg aldrig har mødt personligt. Jeg beder om, at I må blive knyttet sammen i kærlighed, have en stærk tro og en åndelig rigdom af indsigt og styrke. Se, han beder for nogen, som han ikke har mødt. Han har en længsel for alle, som tror på Gud. Han har en længsel om, at de må blive knyttet sammen i kærlighed. At det, at de ser, at de er elsket, får dem til at elske hinanden. Så beder han om, at de må have en stærk tro og åndelig rigdom af indsigt og styrke. Derved vil I bedre kunne fatte det mysterium fra Gud, som Kristus nu har åbenbaret. Det er jo hos ham, altså Kristus, at alle visdommens og kundskabens kostlige skatte ligger gemt. Og her har vi noget af nøglen til det, der kommer senere af udfordringer. Fordi Paulus han understreger, at det er hos Kristus alene, at vi kan hente hjælp. Det er der, vi henter visdom. Det er der, vi henter vejledning. Og så siger han, det siger jeg for at advare jer imod dem, der vil prøve at bedrage jer med veltalenhed og falske argumenter. Selvom jeg opholder mig langt borte fra jer, tænker jeg meget på jer, og jeg glæder mig over at høre, at I står stærkt sammen i jeres fællesskab og har en stærk tro på Kristus. Så står der videre. Nu hvor Jesus Kristus er jeres herre, skal I leve i lydighed mod ham. Og i 2020-oversættelsen, der skriver de det på en lille smule anderledes måde. Der står der sådan her. I har taget imod Kristus som jeres herre, og derfor skal I leve jeres liv, så man kan se, at I tilhører ham. Jeg synes, det er en interessant formulering. Så nu hvor Jesus Kristus er jeres herre, nu når I har taget imod ham, så skal I leve i lydighed mod ham, eller så man kan se, at I tilhører ham. Stå fast i troen, står der videre, og søg jeres åndelige næring og styrke fra ham, sådan som I har lært, og vær altid fyldt med tak til Gud. Vær altid fyldt med tak til Gud. Men han peger på, hvor vi skal hente vores næring. Vi skal hente vores næring og vejledning i det, vi har lært om Jesu liv. Den måde, han mødte os mennesker på. Det er ham, der er vores vejleder. Og så er det jo Helligånden, der taler på Jesu vegne. Jesus, der taler igennem Helligånden til os, som vi skal lytte til. Og så er der noget, vi skal passe på med i vers 8. Pas på, at I ikke bliver fanget ind af forførende filosofier og indholdsløse ideologier, der ikke er baseret på Kristus, men på menneskelige traditioner og religiøse regler. Altså, jeg synes det er interessant, det der står her. Fordi at det er jo ikke fordi, at der står, at menneskelige traditioner og religiøse regler nødvendigvis er skidt for os. Men hvis det er det, der fanger os, og hvis det er det, der tager vores fokus, og det er det, der bliver vores retningsgiver, så har vi et problem. Hvis de menneskelige traditioner, de religiøse regler, som vi kan have, også i kirken, hvis det bliver dem, som pludselig bliver retningsgiver for os og i vores liv med Kristus, i stedet for Jesus selv, så er det et problem for vores tro. Så er vi blevet fanget ind af noget, der har forført os. Der er noget handlingsmæssigt, traditionsmæssigt, som har stjålet vores fokus. Det synes jeg er en interessant advarsel. Og så siger han nemlig, for i Kristus er hele Guds
væsen åbenbaret i menneskelig skikkelse. Og alt, hvad I har brug for, kan I få fra ham. Alt, hvad I har brug for. Han er den højeste hersker, og alle andre magter og myndigheder i universet er underlagt ham. Og der vil jeg stoppe for denne her gang. Men alt, hvad vi har brug for, kan vi få fra ham. Og det kunne efterlade mig med et spørgsmål. Hvor er det, du måske sætter din lid til noget andet end Jesus i dit trosliv? Hvor der er noget andet, der bliver det helt afgørende? Det er ikke sikkert, det er skadeligt for dig. Men hvis det får stjålet fokuset fra Kristus, så det ikke er Jesus selv og hans vilje, du søger, så er det måske et problem, og så er der måske noget at arbejde med. Fordi hvis han har alt, hvad vi har brug for, hvis han rummer alt, hvad vi har brug for, så er det jo ham, som vi for alt i verden skal søge. Så vi skal passe på, at vi ikke bliver fanget ind. Og så udfordres jeg af det her med, at Paulus han strider, eller kæmper, eller har på hjertet, eller hvordan du formulerer det, folk, som kender Kristus, men som han ikke engang har mødt selv. Jeg ved ikke, hvad det kalder på hos dig. Er der kristne brødre og søstre, som du måske ikke har fået lov at møde personligt, men om hvem du hører, at de har det svært, at de er udfordret? De forfulgte kristne rundt omkring i verden, for eksempel. Måske er det tid til at bede for dem. Måske er det tid til at søge Gud for, hvordan kan vi være til hjælp og støtte, også for dem, som vi ikke engang selv har mødt. Det er en interessant udfordring. Lad os bede sammen. Kære far, tak, at vi ligesom Paulus må bede, både for hinanden, os der er helt nær, men også mennesker, der er fjerne fra os. Tak, at vi må løfte enhver, der hører dig til, frem for dig. Og vi må bede for enhver, som endnu ikke har taget imod dig, at de må få lov at tage imod dig. Giv os noget til at dele vores tro frimodigt. Giv os noget til ikke at blive forført af enten religiøse regler, eller traditioner, eller overleveringer. Men giv os noget til at være ledt af dig, Jesus. Giv os noget til at mærke, hvad du minder os om i dag. Og hjælp os til at handle på det. Find ud af, hvad det betyder, at vi er kaldet til at gøre. Det beder jeg dig om i Jesu navn. Amen. Kan du have en god dag.